Velkommen til den her video. Ja, jeg der følger med. Gå lige her i Søndersø. Jeg der følger med her på YouTube-kanalen. Stor tak til jer. Bliv nu ved med at følge os. Husk, at I skal bare like og subscribe derude af. Kom så. Kom now. Jeg vil jo sige, den der giveaway, jeg har på de der Disney-kort. Jeg der vil have dem, skriv til mig. Hvad skal jeg nu gøre? Jeg går bare sådan en tur, og løber ind ad manden. Og den løber langsomt nu. Men altså, jeg elsker alt sammen derude. Jeg der freaking gider følge os. Det er så sejt. I verdens sejeste mennesker. I er så seje. I er verdens sejeste mennesker også, der følger mig og min storebror. I er verdens sejeste mennesker, bare lige. Det skal bare lige have ved. Og dem, der ikke følger mig og min storebror, de er ikke seje. Kun dem, der følger os, de er seje. Og det er alle de der gode YouTubere. Så, jeg tænker, jeg vil give en giveaway også på et eller andet. Hvad skal jeg vide? På et eller andet. Altså, I skal jo bare, I skal også huske at støtte Søndersø IF. Bliver du ved? Søndersø IF, de er voldgode. Så det var bare lige det. Jeg håber filme, at I vil have et billede, autograf, et eller andet. Det håber jeg godt nok. Det håber jeg seriøst. Et eller andet. Bare lige sige det. Husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe. Husk det nu. Ikke alt det der. Ikke alt det der andre noget. Altid Oscar og Så det var bare lige det. Ha' en god weekend nu for mig. Og en god hverdag. Og nu er det jo jul, så har jeg en voldgod jul. I dag er det 22. Så har jeg en rigtig god jul og godt nytår. Vi ses i 2025, tror jeg, vi laver en ny video. Og måske nytårsaften, hvor vi lige tager med ud og skyder lidt krudt af. Og husk sikkerhedsreglen, dem kan I lige få nu. Sikkerhedsbriller. Altid. Hvis I ikke er så vildt til sådan noget højt, tag ørepopper eller sådan nogle andre, eller jeg er på at sige. Det tror jeg ikke, I skal bruge. Det er lidt for store til jer. Men altså... min storebror, han bor lige her omkring. Vi bor ikke sammen. Jo, ikke engang. Det var stor ære for jer, eller for mig og min storebror, at I gider at følge os. Så det håber jeg, bliver ved med. Ha' en god dag. Og altid. Vi ses den... Hvad dag er det egentlig? Nytårsaften? Ja, okay, er det så ikke noget... Er det den 30? Det er faktisk ikke huske. Nå, vi ses nok nytårsaften. Så skriver jeg lige kalenderen, jeg skal lave video der. Det var bare lige det. Vi ses måske i 2025 eller nytårsaften. Så Aarhus skinner her sådan. Det er så også min hjemby. Så det var bare det, vi ses.